starten der, men skide godt. Nå, det var 5. Godt, og tilbage. Ja, sådan. Så højt vi kan. Er du klar? 1, 2, 3, 4, højre, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sådan, den. Flot. Så sparker du op på den her. Yes, 1, 1, 2 og 3. 1, ja, ja, flot. 2, 3, flot. 5, 1, 2, 3, 4, 5, godt og 10. 3, 1, 2. 3 og 5, 1, 2, 3, 4, 5 og 4 og 10, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 og 4 og 10, 1, 2, 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og 5, 1, 2, 3, 4, 5, ja 3, kom helt op med det ben, 1, 2, sådan, og 3, godt, 2, 1, 2, og den sidste, det er den her, ja, ikke mit ben, det er den her, er du ikke med på, ikke hvad? Ja, sådan, flot, 1, 1, 2, sådan, den, 1, 2, 3, godt, 1, 2, 3, 4, 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5, flot, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tal med, 7, 8, 9, 10, sådan, 8, 9, 10, sådan, den, flot, så må du gerne gå i tanken. Hvad må du? Gerne gå og tanken. Ja. Nå, og så tager vi kun 6 ture her. Til gengæld så gør vi som piger, så synger vi hele vejen. Ja. Men jeg går sammen med dig og synger. Og så skal I tilbage. Og så synger I. Sådan. 1, 2, 3, 2, sådan. 2 sidste. 1, 2, 3, 2.
tager den rigtig hurtigt. 3, 2, yes, igen. 2, 3, 2, igen. 2, 3, 2, og så sætter vi farten lidt op. 2, 3, 2, ja. 2, 3, 2, 2, 3, 2, 2, 3, ja, der. 5, 2, 3, yes. 5, 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 3. Ja, den var jo god, mand. Godt. Er I klar? Kig på mig. Vi siger bo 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 bo. Prøv en gang sammen. Kom. Bo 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 bo. Men I skal så bare fortsætte med at sige bo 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 bo, indtil I kommer hele vejen herned igen. Okay? Er du klar, Ben? Ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nej, det er albuen. Albuen. Den der. Åh oh, ja. 15, 14, 15. Nå. Nej, så er det tænende. 16, 17, 18, 19, 8. 20, flot. Så siger vi. Tra la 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 la. Okay? Så kun én på hver. Så vi siger. Tra la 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 la. Okay? Åh, der vidste du lige pusten. Ja. Kom her hen til mig, Ben. Så. Godt. Du er så god, Ben. Det er virkelig flot. Så tager vi Mio. Kan du huske den? Nej. Mio, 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 Mio. Det var meget højt, det der, var. Skal vi prøve? Ja. Okay, og vi skruer op for volumen. Okay? Mio, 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 Mio. Ah, var du god, Ben. Og så har vi den en gang. En gammel operasang igennem dig. Ja. Vi prøver igen. Og så skruer vi lidt op for den. Okay? Mio, Mio.